Mig og Dina, vi har været ude og shoppe lidt, og som I kan se, så har vi været i Normal. Den her synes Dina lige, vi skulle have. Så den har hun købt. Og jeg købte lige den her, for jeg skulle lige smage den, og jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Den har hun drukket. Og så synes Dina, hun skulle have sådan en her til i aften. Og så har vi begge to købt tyggegummi. Ja. Dina, hun har også købt sådan nogle her tyggegummi. Og så fik Dina købt sådan en her. En maske, hun skal prøve i dag. Og så fik vi købt den her, så vi skal prøve at smage, om det er noget, der smager godt. Og man kan se det sådan noget her. Så det laver vi en lille video med. Og så har jeg købt sådan en her, der skulle holde, få make-up'en til at holde, som jeg har set her på TikTok. Så det skal også prøves. Og så har jeg købt den her, og den her. Og den her til Dina, fordi at det ligner, hun har lidt krøller, så vi skal prøve at se, om vi kan få dem frem. Så det er vi spændt på, om det virker. Men det har vi også tænkt os at lave en lille video med. Og se, om det er noget, der virker. Så købte jeg lige sådan en lille slikpose, fordi jeg elsker dem her. Så vi har noget hygge med i aften. Og så købte jeg sådan en her, fordi jeg har psoriasis i hovedbunden. Og så har jeg fået at vide, at det er godt at putte i sit hår, hvis man døjer med psoriasis. Fedtet hår hedder det. Så det er spændt på, om det virker. Og det er sådan noget olie. Og så trykker man bare her, så samler den det op. Og så putter man det i håret. Så det er også spændt på, om det virker. Og det ser sådan her ud. Jeg tror også med fedtet hår på trend. Og så købte vi lige sådan en her også. Så det kommer der også en video med. Men det var vores lille køb i dag. Men det var bare det. Hej.